KB Filme zählte 1. Mai Engagement in Kongeweisparken in Sønderborg. Jeg vil lige sige tak til de ansvarlige for, at vi har fået lov til at komme herom igen. Det er dejligt, og især nu her, hvor solen den skinner. Til de af jer, som gerne vil være med til at synge med, så skal det siges over i pølsetallet. Der ligger der sådan nogen her, som I kan få udleveret, hvis I går over. Og bagpå, der er det sangene. Og der skal siges, der er flere sange på, for vi har noget fællessang i år. Så hvis I ikke har dem og ikke kan dem, så ligger der nogle eksemplarer derovre i teltet. Men ellers så skal vi starte med, der ser et rødt flag smelte. Hvis I har været oppe og hentet et program, så kan I se, at vi har nogle talere på i dag. Og første taler er LO Sønderjyllands FU-repræsentant for Sønderborg-afdelingen, Marita ude fra 3F. Altså, ordet er dit, Marita. Tak for det. Og når Jesper siger Sønderborg-afdelingen, så er det selvfølgelig LO Sønderjyllands Sønderborg-afdeling. Sådan er det så meget. Jeg skal lige have den ned. Og jeg skal sådan set sige velkommen til LO Sønderjyllands 1. maj. Og jeg skal også sige en stor tak til 1. maj-udvalget, og specielt med Erik Bak i spidsen, som har arrangeret det her. Og de har fået en god blanding tale om med faglig og politisk tema. Så vil det være lidt underholdning, det er fællessange af forskellige slag, og det vil være god mulighed for os at få en snak med hinanden. Men inden vi går over til det hyggelige, så vil jeg lige sige et par ord. Fordi hvorfor er det nu lige, vi fejrer 1. maj? Vi gør det alle sammen, men måske har man lige glemt hvorfor. For ting har jo med at gå i glemmebog, og så er det godt, at de kan blive stået lidt af en gang imellem. 1. maj, det er arbejderbevægelsens vigtigste demonstration og fastdag.
1. maj der samles arbejder over det meste af verden for at markere synspunkter om bedre arbejds- og levevilkår og større politisk frihed. Den dag står simpelthen i solidaritetens og fællesskabets tegn. 1. maj er også det internationale symbol for kampen for en bedre tilværelse. I over 100 år har arbejderne i hele verden stillet faglige, politiske og økonomiske krav til regeringer og magthaver. I en af de kampe, der blev kæmpet, der blev det kongelige enevæld afskaffet, og vi fik den første grundlov, og nu er vi faktisk helt tilbage i 1849. Men hvorfor blev det så lige præcis den 1. maj? Det kunne vel lige så godt have været den 1. juni, eller den 15. maj, eller den 1. december for den sags skyld. Men når det blev 1. maj, så skyldes det franskmændene. De afskaffede jo kongevalget også, og de inviterede til to kongresser i Paris. Og her blev de enige om, sammen med resten af arbejderbevægelsen fra forskellige lande, at man skulle kæmpe, og det højst prioriterede krav, det var en forkortelse af arbejdstiden. Og det krav, man stillede dengang, det var, at man ville have en 8 timers arbejdsdag. Og husk lige, vi er tilbage i 1849. Det amerikanske arbejderforbund, de har også været i gang med at stille nogle krav, og de var blevet enige om, at det internationale kampdag, den skulle være 1. maj. Det tilsluttede man sig i Paris, altså hele den europæiske bevægelse. Allerede dengang, der stillede man krav om, det skulle være renere og sundere arbejdspladser. Det skulle være forbud med børnearbejde og kvinders og børns natarbejde. Og så ville man for øvrigt også have valgret til kvinder. Og flere politiske rettigheder og mere indflydelse på arbejdspladsen. Men 1. maj var jo ikke en dag, hvor det ikke var traditioner i Danmark i forvejen. For 1. maj er jo også valgborgsdag. Og det er fra gammel tid en festdag, hvor man fejrer forårets komme. Men ligesom meget, at hvis man var arbejder, så var det der, man skulle sige op, og så kunne man være klar til at få en ny arbejdsgiver 1. november. Der kunne man ikke bare sådan rende fra plads, der skulle det nøje planlægges, og det skulle gå op til et første dato, eller 1. maj, og så kunne man starte 1. november. Dem, der ikke skulle skifte arbejdsplads, de var så med til at lave fest alligevel. En fest giver man jo aldrig galt af. 1. maj, den blev holdt i København, men der måtte politi kun give tilladelse til at demonstrere på Nørrefaldet, men med begrænsninger. Man måtte holde 1. maj fra kl. 15 til 18. Man måtte kun snakke om 8 timers arbejdsdag, og så kunne man rette en henvendelse til regeringen. Og det måtte absolut ikke være salg af øl eller noget som helst andet. Og man ikke, det var en årsag til, at det er en festdag i dag, vi drikker øl, og det skal også være sådan. Det skal ikke bare være pjat, eller ikke bare alt, hvor det skal op pjat til. Dengang blev det lavet færdig med motto for 8 timers arbejde, 8 timers fritid og 8 timers hvile. Og det var det sådan set de næste 30 år. I 1919 blev det endelig vedtaget. How could you do it? Leave me like that. Eventuelt sætte dem ind på kontoen, eller bruger dem på en rejse til Jylland. 100 kroner til de svageste. Så i dag er mange uddannelser, som ikke har undervisning hver dag. Igen er det højrefløjen, der siger, at det er en nødvendighed arbejdspladsen. En af dem er retten til uddannelse, også for borgerne i periferien ude i landet. Et godt sigende liv i mange år. Det kan jeg snart ikke holde til, siger mange, når de hører politikere og økonomer tale om stadig højere pensionsalder.
får en stadig pension. Og højere pensionsalder. I solidarisk sammenhold, for jord er fælles rejseflag for alle jordens folkeslag. Det var en svag en, hva'? Er I med? En gang til! En gang til! Ja, der kommer næste vers. Med sangens kraft og håndeslid har vi erobret rum og tid. Men alt kan blive støv på ny i skyggen af en bombefly. Stå fast mod fattigdom og vold i solidarisk sammenhold. For jord er fælles sejseflag af alle jordens folkeslag. Den rige verdens fattigdom besvitter det, vi drømte om. En verden, hvor en hver har rav på mere end en ensom lav. Stå fast mod rettigdom og vold i solidarisk sammenhold. Hvor jord er fælles rejseflag af alle jordens folkeslag. Kom på os, okay. Hvor jeg også har holdt taler inden der, der var jeg i Broager og andre gode steder. Hvor er det fantastisk at se, at vi kan være her i Kongevejsparken. Vi er tilbage. Er det ikke skønt? Kære venner, i dag er det 38 år siden, jeg var til mit første 1. maj arrangement. Jeg var 8 år. Dengang der var Anker Jørgensen statsminister, og der var en ting, der var sikkert, det var, når der var 1. maj, så var der altid noget med noget Kim Larsen, der blev spillet. Og Kim Larsen havde lige udgivet en plade. Man kan huske, at det var med numre som Blipbot. Gud, hvor var det godt, alt det der, den kan jeg godt huske. Og Køb Bananer. Og der er rigtig mange ting, der har ændret sig siden da. Anker er her ikke mere. Men Kim Larsen har faktisk lige lavet et nyt album. Og det er næsten ligesom i gamle dage. Altså, nu sidder han godt nok ned, men det er ikke blevet dårligere af. Og så er 1. maj stadigvæk den dag, hvor vi mindes og taler om de ting, som vi har opnået. Men samtidig også kigger fremad for at finde ud af, hvad er det så det næste sejr, hvad er det næste indsats, vi skal sørge for at få i hus. En af de nytårstaler, Anker Jørgensen holdt, dengang jeg var barn der i 70'erne, der citerede han netop Kim Larsen. Og han sagde, når vi blev voksne, vi børn, for eksempel om man skulle kunne gå gratis til lægen, uden at skulle have tegnebogen op ad lommen,
Og den gode nyhed er, at alt det her, det er jo lykkedes at bevare. Det er endda lykkedes at styrke velfærdssamfundet i den tid, som jeg foreløbig har været i verden siden dengang som 8-årig. Og det er endda også lykkedes at styrke den danske velfærdsmodel, samtidig med, at vi er blevet et meget rigere land. Vi er blevet et meget rigere land, fordi vi har et velfærdssamfund. Det er sket på grund af socialdemokratisk ledede regeringer. Det er ikke bare sket på grund af Anker, det er også sket på grund af Poul og Helle og alle os andre. Også alle I, der er her i dag. Vores samfund, det er opstået af, at almindelige folk har rejst sig op og sagt, nok er nok. Det er fællesskabets ramme, der har gjort, at vi som samfund har bevæget os fremad. Og derfor vil jeg også lige præcis i dag gerne tale med jer om en meget vigtig ting. Tilbagetrækningsalder. Fordi vi har en regering, en finansminister, han hedder Kristian Jensen lige for tiden, som taler om, at man gerne vil have danskerne til at arbejde noget længere. Problemet er bare, at Kristian Jensen stiller skræmmebilleder op. Han siger, at hvis ikke danskerne arbejder noget længere, så kommer det til at gå ud over velfærden. Som om, at det skulle være økonomisk nødvendigt. Og kære venner, ikke blot jeg siger, nej, det passer ikke. Det gør alle landets førende økonomer også. Der er styr på pengene. Diskussionen er ikke, om vi skal have et råderum. Diskussionen er, hvordan skal vi bruge det råderum. Skal vi give skattelettelser? Jeg siger nej. Skal vi styrke vores velfærd? Jeg siger ja. Christian Jensen vil bare ikke stå ved, at når han gerne vil hæve pensionsalderen, så handler det om at have penge til at give skattelettelser. Der er ikke nogen brændende økonomisk platform, og derfor så kan jeg sådan set bare efterlyse, at regeringen bliver ærlig og kommer videre i forhold til denne debat. Få lagt klart frem, hvad er det, I vil? Og så kan vi andre tage stilling til det. Vi socialdemokrater er i hvert fald klare i spyttet. Vi siger nej til senere pensionsalder. Vi ved også fra målinger, at danskerne siger nej til senere pensionsalder. Og skulle man være i tvivl, så kan man jo bare se de underskrifter, som 3F har fået indsamlet. Og tak 3F for det. Eller man kunne besøge en skurvogn. Det tror jeg ikke Kristian Jensen har gjort, det har jeg gjort. Jeg har talt med Rune, jeg har talt med Lars, jeg har talt med Søren, mange andre gode folk. Og hvad er det egentlig, de siger? De siger, hvis jeg har valget mellem at kunne gå lidt senere på pension og få lidt mere i skattebøtten, eller at blive på den pensionsalder, jeg har nu, så foretrækker jeg det sidste. De siger også nej til en senere pensionsalder. Jeg ville så gerne, at Kristian Jensen, han rent faktisk kom ud og så de mennesker i øjnene, hvis pensionsalder han gambler med lige nu. Men for regeringen er den almindelige dansker i virkeligheden nok bare kolonner i et regneark. Vi socialdemokrater vil som sagt sikre, at der ikke er nogen, der skal gå endnu senere på pensionen end det, der er allerede aftalt. Og vi er klar til at samarbejde med alle gode kræfter for at sikre det. Også ud over dem, der er vores traditionelle forbundsfæller. Og når jeg siger det, så er det fordi, jeg er ikke blind for, at der eksempelvis hos det radikale Venstre er stor velvilje til at hjælpe netop Kristian Jensen med at hæve pensionsalderen. Men det er også vigtigt, at når vi socialdemokrater siger nej, så siger vi ikke bare nej til pensionsalder. Vi skal også sige ja til fællesskabet. Vi skal sige ja til at investere i samfundet og investere i vores uddannelse. Hvis vi for eksempel ikke får lavet en opkvalificeringsreform, så kommer vi ganske enkelt til at tabe nogle af de på gulvet, som ellers kunne være kommet ud i arbejde. De bliver i stedet for overladt til dagpenge og til kontanthjælp. Det er ikke rimeligt. Det handler om, at vi skal komme fremad i Danmark i fællesskab. Vi skal ikke tabe dele af Danmark på gulvet. Siden 1. maj sidste år, der har vi socialdemokrater fremsat en række planer, der peger fremad. Vi har i mellemtiden kigget på en regering, som har... hvad har de egentlig lavet? Der er nogen, der har kravlet op i et træ. Så er det kravlet ned ad træet igen, fået nogle ministerbiler, der har lavet en regeringsomdannelse. Men ellers er der sådan set ikke rigtig sket noget, vel? Det kunne man jo så synes var lidt træls. I stedet så vil jeg fremhæve, hvad vi har foreslået. Bare tre af de ting, som er konkrete forslag, vi socialdemokrater er kommet med. For det første har vi foreslået at tilføre flere ressourcer til skattevæsenet, for at få et skattevæsen, vi kan stole på.
1000 medarbejdere som minimum, flere 4 nye skattecenter. For det andet så vil vi sikre mere vækst, velstand og flere arbejdspladser, og det kræver, at vi afviser minusvækst i kommunerne, også her i Sønderborg Kommune, og investerer klogt. Og for det tredje så vil vi sikre, at alle kommer med. Opkvalificeringsreformen, nye muligheder, både for de, der er på arbejdsmarkedet, og de, der står udenfor. Vi har som sagt fremlagt vores planer. I mellemtiden så har vi kigget på en regering, som bare åbenbart ikke vil være med. De vil åbenbart ingenting. Regeringen har siddet snart 2 år, og det eneste, man som sagt kan præsentere, er en regeringsomdannelse. Men så gik der jo tid med det. Jeg spurgte for nylig Simon Emil Ammitzbøll, I ved ham, økonomiministeren, ikke så stor, om hvornår der egentlig skete noget fra regeringens side. Og så sagde Simon Emil Ammitzbøll de gyldne ord, jamen man kan jo ikke forvente så meget, vi har jo kun siddet 5 måneder som regering. Nå ja, jeg fik så ikke svar på, hvor lang tid man kan forvente en regering sidder, før den får fingeren ud. Det må vi så afvente. Og jeg kan bare sige til jer, kære VLAK-regering, vi har en plan. Vi socialdemokrater vil noget for Danmark. Vi vil gøre en forskel. Og hvis I som regering ikke vil det, så kan I jo da bare overlade ansvaret til nogen, der vil. Heldigvis er det ikke kun os, der har vores gang på Christiansborg, der vil gøre en forskel. Her i kommunen i Sønderborg, der gør vores borgmester og resten af den socialdemokratiske byrådsgruppe et kæmpe arbejde. Det er i det nære, man kan føle, at tingene faktisk ændrer sig. Her ventes der ikke på, at noget kommer flyvende enten udefra. Sønderborg har det ligesom byggemarkederne, vi gør det selv. Investerer i byen, investerer i omegnen, går foran i den grønne omstilling. Bliver venskabsby med en millionby i Kina. Det er ret imponerende. Hvorfor? Jo, fordi kineserne kigger på os og siger, det der Sønderborg, det er vores grønne forbillede. Hvorfor? Jo, fordi kineserne har jo ret. Og det er der arbejdspladser i. Og heldigvis også god socialdemokratisk politik, takket være Erik Lauritsens rolige gemyt og sikre hånd på rattet, også økonomisk. Derfor må jeg vende jer om. Det er vigtigt, når vi skal stemme til efteråret i november til kommunalvalget og til regionsrådsvalget, at vi husker at stemme på lokale gode kræfter. Vi skal sikre, at det er socialdemokratiske stemmer, der former skoler og børnehaver og plejehjem og sygehuse fremover. Vi ved jo godt, hvad der sker, hvis der er andre, der kommer til. Det er normalt ikke noget kønssyg, hvis Venstre får adgang, eller for den sags skyld, en radikal borgmesterkandidat. Fordi, kære venner, det er her i Sønderborg Kommune, det er i Region Syddanmark, at dagligdagen bliver formet, så det er vigtigt. Jeg vil gerne slutte med at sige tak til de mange, der har hjulpet mig i de forløbne uger og måneder med at sætte ord på, hvorfor det er en ualmindeligt dårlig idé, når Kristian Jensen taler om at sætte pensionsalderen op. Så tak, Rune, Søren, Lars, Anne-Katrine, Carsten, du står lige dernede, du har været med. Jeg kan se andre gode folk derude, som har været med. Bine, Frede. Hver især har I været med til at sætte ord på kampen. Dem har jeg bragt ind på Christiansborg, og tro mig, det gør en forskel. Det gør en forskel, når I er med til at sætte ord på, hvorfor det er en dårlig idé. Til min barndoms 1. maj, der talte Anker Jørgensen, og jeg lyttede efter. Det er grunden til, at jeg er socialdemokrat i dag. Og vi skal huske på, selvom man ikke er her mere, at en af de ting, han gjorde, det var at lytte til almindelige menneskers bekymringer. Det er i hans ånd at tage bekymringen for, hvornår man kan gå på pension og tage den alvorligt. Men det kan kun lade sig gøre at gøre det, fordi der er så mange af jer, der er med til at udtrykke jeres bekymring. Så kan vi nemlig gøre en forskel. Så tak for, at I gør det. Og tak fordi I gav mig ordet. Fortsat god 1. maj.